Fototv præsenteres i samarbejde med LiveDrive Backup. Enkel og sikker backup af dine data. Min CV Fotobog. Mit liv. cvfotobog.dk. Zoom. Magasinet for den seriøse fotograf. Gold Swan. Det er ikke klæder, der skaber folk. Folk skaber folk. Photoshop.dk. Webshop og butik. Til at tage at føle på. Velkommen endnu en gang til FotoTV Live her fra Fotomessen i Forum. Klokken den er blevet 16.30, og første dag den kører for fulde gardiner, ikke også, Jan? Jo, på mere end en måde kan man godt sige. Vi skal faktisk stå og råbe en lille bitte smule højere her, når vi står over, fordi vi har GoPro stående ved siden af os, og der er virkelig høj musik på og masser af action herovre. Absolut. De kan godt finde ud af at larme, men vi overdøver dem på en eller anden måde. Det bliver vi nødt til. Jan, vi har været rundt og kigget på en masse stande og set en masse ting og oplevet en masse ting og snakket med en million mennesker, og der står folk her udenfor og tager billeder af os, og det er simpelthen bare så sjovt. Ja. Men vi har fået besøg af Arne Christensen over fra CB Fotobog, CB Color. De har mange navne, de laver rigtig mange forskellige ting. Rent faktisk så hedder vi ikke CB Color længere. Vi har lige skiftet navn kun til CB. Kun til CB? Nu, det gør det nemt. Det kan jo selv vi huske. Ja. Så. Så Color det er lige blevet strøget. Godt, men du arbejder primært med kundeservice og CB Fotobog. Præcis, ja. Det er det, du har styr på. Arne, fortæl os lige, hvad er det her for noget med at lave fotobøger? Jamen det er egentlig meget nemt. Man downloader et program. Ja. Og i det her program, så kan man redigere, man kan lave sin egen fotobog. Man kan lægge billeder ind, man kan lægge tekst ind, og så flytte rundt på billederne i det her layout, som man gerne vil have det. Og når man så har fyldt sådan en fotobog ud med alle sine billeder, så trykker man på bestil, og så får man tilsendt med posten en rigtig fin fotobog. Altså en rigtig bog med sine egne billeder. Og det koster en formue, kunne jeg godt forestille mig. Sådan en rigtig bog med glittede sider og det hele. Der er alle prisklasser. Det starter ved 79 kroner for den aller billigste. Okay, men jeg tænker jo, at vi er ude i flere tusind kroner. Det er nok det allerdyreste produkt, vi har. Der kommer nok over 1000 kroner, ja. Ja, okay. Men sådan en rigtig fin fotobog i noget pænt papir, den kan du, der starter vi ved 300 kroner, sådan cirka. Okay. Der kan alle altså have været med. Det er jo en perfekt gaveidé, eller hvis du bare været på ferie, og så lave din egen bog på feriebillederne. Nu når du siger gaver, så er det jo her oplagt op til jul. Det er jo den perfekte julegave-idé til at samle nogle billeder, man har taget i løbet af året, og så give det til familie, venner og bekendte som en julegave. Og det kan vi jo også godt mærke i kundeservice, at det er op til jul, at der er virkelig tryk på. Okay. Har I kunnet mærke en forandring i markedet de sidste par år, fordi der er endnu flere, der går op i, hvad de har for noget kameraudstyr, eller er det bare sådan en jævn flad kurve? Du tænker på, om vi har oplevet en forandring i kunderne, om kunderne er blevet mere... Ikke om de er blevet mere kreative, men mere, er der flere og flere, der bestiller fotobøger? Det er det jo. Altså, konceptet bliver mere og mere kendt. Det er jo klart, jo mere man udbreder budskabet. Ja. Men det er stadigvæk alle typer kunder, der bestiller. Der er lige fra dem, der skal have hjælp til at starte computeren op til dem, der har meget indviklede tekniske spørgsmål, og som går meget op i detaljer. Ja. Vi skal nok være med at komme ind på alle de der besvindelige spørgsmål med farveprofiler og alt sådan noget der. Det er ikke det, der er det vigtige. Det vigtige det er at fortælle og forklare, hvad er en fotobog? Fordi jeg oplever faktisk, når vi her på messen, vi sælger jo et nummer af Zoom, det nyeste nummer af Zoom, sammen med et gavekort til en fotobog for 99 kroner. Samlet pris, og det er en rigtig god pris i forhold til, at en fotobog koster jo lidt mere. Men... Jo, men så er det også noget, man tager frem. Hver eneste gang, man har venner og bekendte på besøg, så er det jo den her fotobog, der bliver hævet frem. Det gør man ikke på samme måde, hvis man kun har billederne inde på computeren, eller hvor man nu ellers har dem gemt. Korrekt. Men den ting, som jeg oplever, det er, når folk hører en fotobog, så siger de, jamen... Hvad for en skal jeg så vælge, når de står i en butik for eksempel og ser, at I har jeres udstilling? Hvad for en skal jeg vælge? Mange forstår ikke det der med, at du laver din egen bog. Det er din egne billede. Det er dit liv, som I også har i jeres tagline. Lige præcis. Det er dine egne billeder. Der er jo ikke,
Altså, der er ikke, du kan selv bestemme lige præcis, hvordan bogen den skal se ud. Det, vi bestemmer ikke noget. Præcis. Det er din helt egen bog. Ja. Og det er dine helt egne billeder, og det er dig, der er designeren. Det er simpelthen så cool. Altså, jeg skal selv til at komme i gang med at lave nogle fotobøger, fordi det er bare noget særligt. Nu ser jeg selvfølgelig nogle af mine billeder, der er, som jeg har taget i arbejdsøje med, som kommer i magasinet Zoom. Og den der følelse, man får, når man ser sine egne billeder på tryk, den er fed. Og jeg kunne forestille mig, når man kommer med en hel bog med sine egne billeder, det må være så fedt at sidde og bladre i. Ja. Har du prøvet at lave nogle fotobøger? Vi snakkede også om det i går. Ja, ved du hvad, vi har faktisk også talt om det sidste år, og vi har talt om det forrige år, at nej, jeg tror aldrig, jeg har nået frem til det endnu egentlig. Skal vi så ikke lave en aftale, Jan? Inden næste gang vi er på fotomesse, så laver vi to hver en fotobog. Det tror jeg er en god idé. Skal vi ikke prøve at gøre det? Det må vi hellere få gjort. Ja. Det er næsten pinligt ved at sige, at de ikke har lavet en. Ja, er det ikke? Jo. Jeg tror, man går sådan og trækker det lidt hele tiden og tænker, jeg kan godt lige vente med det, men det er jo egentlig så fuldstændig fjollet. Altså, man har så mange billeder liggende på computeren, og måske også fordi man ser sine billeder så meget på tryk i forvejen. Så. Jeg skulle så også ærligt indrømme, at det er faktisk ikke så tit, jeg laver fotobøger privat derhjemme for mig selv. Jeg laver dem, når jeg underviser professionelt, så jeg har fået lidt nok. Men til gengæld så er min kone, hun laver en masse. Okay, så det er hende, og de kommer jo alle mulige formater. Man kan jo lave både nogle små kvadratiske og nogle lidt større. Jamen, nogle de er jo lige fra den her størrelse til de store A3 størrelser. Kan simpelthen lave en A3-bog? A3, både i højformat og i panoramaformat. Nej, hvor er det vildt. Og selvfølgelig med de fire forskellige papirtyper. Der er jo digital tryk, ja. Så er der højglans, ja. Så er der fotopapir mat, og så fotopapir højglans. Okay. Og der er forskel, det kan vi jo se, fordi vi kender en lille smule til det med at trykke og så videre. Ja, der er lidt forskel på, hvordan billederne popper. Er der en papirtype, der er mere populær end andre? Jeg tror det folk de starter med, den typiske bog, folk de starter med, det er en A4-størrelse, fordi det kan man forholde sig til. A4-formatet, det kender vi. Ja. Og så tager de som regel digitalt tryk, og så ser de, hvad det er for noget. Og så arbejder man sig lige så langt som op, så prøver man lidt af de andre. Pludselig er der selvfølgelig også mange, der kommer ud i butikkerne. Vi har jo reklamebøger stående ude i forskellige butikker, så kommer de ud og kigger, hvad det er for noget papir, der er muligt at få. Okay. Og der er en rigtig cool ting ved vores produkt, og det er, at vi har det, der hedder 100% fristelsesgaranti. Og det er jo så, selvfølgelig hvis der er noget galt med kvaliteten, hvis vi har lavet noget galt, så får du selvfølgelig en ny bog, det er klart. Ja. Men hvis du har lavet en fejl, hvis du har stavet forkert på forsiden, og det er skide ærgerligt, og hvis du har stavet forkert inde i bogen, det er lige meget. Hvis der bare er en lille ting, der ikke rigtig, du synes, der spiller, noget, du vil irritere dig over fremover, så har du altid muligheden for at levere bogen tilbage. Okay. Og få penge tilbage på bogen, så du kan lave den. Det er en 100%, en 100% sikring, kan man godt kalde det. Nemlig. Og den gælder op til 3 bøger. Det vil sige, hvis du nu laver 100 bøger, På én gang, så gælder den her 100% tilfredshedsgaranti altså ikke. Okay. Så forventer vi lidt, at du laver et prøveeksemplar og læser korrektur, inden du bestiller. Det vil give god mening. Så den gælder op til 3 bøger. Okay. Det lyder som det er helt vildt fedt. Arne, I er jo her på fotomessen, og man kan finde jer flere forskellige steder. I har både jeres hovedstand, så har I forskellige ting stående rundt omkring. Og I har også noget billedudstilling. Jo, det er spørgsmålet faktisk. Ja. Ja. På gulvet, ja. På gulvet. En gulvhøjde udstilling. Det giver det store overblik. Ja. Det er altså en fotokonkurrence. Ja. Ja. Det er en fotokonkurrence, der kører over hele Europa, hvor folk de kan indsende deres billeder og vinde præmier. Ja. Super fedt. Ja. Arne, det var en fornøjelse at have dig forbi og fortælle lidt om fotobøger. Ja. Vi tager en kort reklamepause, og så er vi tilbage med noget mere spændende nyt her fra fotomessen i Forum. Backup er ikke for tøsedrenge. Med LiveDrive Backup kan du sikre alle computere i familien. Det tager kun 3 minutter at komme i gang med ubegrænset backup på 5 computere. LiveDrive Backup koster kun 31,25 om måneden. Med dansk support, 30 dages gratis prøveperiode og adgang til dine data fra mobile enheder, er der ikke noget at miste. Gå ind på livedrivebackup.dk og bestil din gratis prøveperiode. Så er vi tilbage igen efter den her ultrakorte. Og vi har fået en ny gæst. Ja. Og det er en gæst, som jeg er rimelig glad for. Fordi i går aftes, da vi sendte FotoTV Live, som du kan finde inde på YouTube, der havde vi en gave med. Ja. Som seerne kunne vælge mellem. Stille, de skulle ringe ind.
Og det var lige præcis fra Cam In, ja, som vi har stående her. Det er, det er Jonas Bendiksen fra Cam In. Yes. Ja. Og Jonas, I har kameraremme. Vi har kameraremme, ja. Simpelthen. Ja. I lange baner. I lange baner. Vi har omkring 160 forskellige kameraremme. Både til, jamen, til professionel brug, og til hverdagsbrug, og til fin brug, og til, jamen, til alle former for fotografering. Vi har hurtige ninja-remme, vi har håndledsremme, vi har lidt til de mindre kameraer, og har vi nogle til lidt mere funky brug. Så der er lidt af hvert. Bestemt. Fedt. Design af sådan nogen. Hvor foregår det? Er det Cam In i sig selv, der laver... Cam In selv laver designet selv og får det produceret. Produktionen det er i foregår i Kina. Ja. Men det er produceret på håndlavede materialer. Alt, ja, hvad der er skind. Og designet er lavet både af vestlige skandinaviske designer og kinesiske designer. Så der er lidt af hvert indover. Man har simpelthen været ude og hente designer ind, kan man sige, og givet dem en mulighed for. Og... Ja, og altså, alt designet, det kan man også se på både på finishen og på produkterne i sig selv. Ja. De er simple, og de er stilrene. Ja. Så det er sådan skandinavisk design, okay, på mange måder. Helt bestemt. Er Cam In, ligger de i, er det her i Danmark, og det i, ja, altså, udelukkende skandinaviske lande? Nej, altså, vi startede for et halvt års tid siden, og lige blevet, ja, gjort det officielt her i august, den 22. august, okay, med vores hjemmeside. Og pt. Kan vores remme forhandles i Fotografica nede i Skindergade. De har, ja, hele vores lædersortiment. Mm-hmm. Så det er egentlig der, hvor vi er nu her. Ja. Og så prøver vi at få lidt mere eksponering her på messen, og det går godt. Vi har fået en rigtig, ja, god feedback, ja, også blandt andet af jer i går, og jeres konkurrence, ja, var super god. Det virker som super lækre produkter. Ja, altså, tak skal du have. Tak. Så det, vi får rigtig god respons derovre. Det gør vi. Hvad er tanken så? Skal I ud i flere butikker, eller prøver I at holde det som et eksklusivt produkt, eller skal I bare ud til masserne med det? Vi vil gerne nå masserne, men samtidig vil vi gerne have, at alle skal have muligheden for at få en kamerarem, de kan bruge i forskellige situationer. Men vi vil også gerne have, at det ikke bare kommer til at bare vælte ud. Så vi vil gerne have nogle gode, fornuftige butikker, som ikke bare sender dem ud til alle enhver. Så det, vi går målrettet efter fotobutikker. Og folk, som er virkelig fotointeresserede og nyder deres kamera, og derved også vil nyde vores produkt endnu mere. Ja. Hvordan ligger det prismæssigt fra til, sådan, ja, cirka? Altså, jeg kan regne ud, håndledsremme er jo selvfølgelig nok billigere nede. Ja, det er billigere. Ja. Vi har bomuldsremme, håndledsremme til omkring eller til 149, og så, ja, går de faktisk op til vores remme i struselæder. Mm-hmm. Som står i 12,99. Men ellers så de gennemsnitlige kameraremme i læder, de står imellem 3,49 og 4,49. Okay. Så har vi nylonremme, og de her remme, de står i omkring 250 kroner. Okay. Og det samme med den her, ja, som fungerer ligesom Sun Sniper og den slags. Men de er bare festet op i... Ja, altså man holder sig til at lægge feste på... Ja, man holder sig til at holde festningen heroppe. Der, hvor den rent faktisk bør være. Ja, lige præcis. Ikke? Og det er, alle kameraer kommer jo heldigvis med den her festning. Ja, så man det kan er sige, meget praktisk. Ja, men altså, vi arbejder på at få lavet en mekanisme hernede, så man kan feste den her på. Okay. Så det konceptet prøver vi også at arbejde lidt videre med. Ja. Hvor vil du gerne havne hen? Skal I ud af landet? Skal du ud på verdensplan? Hvor er din drøm henne? Min drøm er selvfølgelig, at det kommer ud i hele verden. Altså, ja. Vi vil gerne starte med at fokusere på Skandinavien, fordi at vi synes, at det deler, eller Skandinavien har de værdier, som Cam In har. Kvalitet og simpel og flot design. Så der vil vi, altså, det er her, hvor vi gerne vil ligesom stadig fest os. Det er helt bestemt Skandinavien. Og så derefter så vil vi gerne ud i Europa og videre til USA og bare derud, ud over stepperne, så meget som muligt. Jeg synes, det er spændende koncept. Hvor jeg ved ikke, Jan, om du spurgte om det før, fordi jeg var lige lidt optaget af noget lyd. Ja. Vi har talt om Fotografica blandt andet, som kører... Jeg tænker mere på, hvordan kom I på det her at lave kameraremmen? Fordi der findes jo kameraremmen, som følger med kameraet. Ja, lige præcis. Altså, det forholder sig sådan, at jeg har arbejdet og boet i Kina i en del år. Ja. Og her, jeg arbejdede sidste år i Kina, hvor jeg møder ham, som faktisk er bagmanden bag Cam In, Mr. Wang, som jeg kalder ham. Tanken er simpelthen bare at skabe et produkt, fordi at
alle har på et eller andet tidspunkt kigget på sin kamera og tænkt, altså, nu er det på tide at få den udskiftet, men altså, der har ikke været en mulighed for at udskifte den, fordi at enten så er du nede i at bare købe en ny en i den samme stil, eller så køber man, så er den der. Det kan også bruges som armbånd. Det kan nemlig. Og ellers så er man ude i at skulle op og give en del penge for at få en lidt mere professionel ramme. Så hele mellemsegmentet har manglet, og det der med, at man kan skifte ud i forskellige... Og måske også i virkeligheden af dem, der mange gange følger med til kameraerne, faktisk ikke er særlig gode. Ja, lige præcis. Altså eksempelvis sådan en blomsterrem, eller dem, som er i denim, de kommer alle sammen med en mikrofiber sådan indlæg, så det er super blødt, og det skarver ikke. Altså tit, da jeg kørte med min gamle Canon-rem til den her basse her, der kommer man jo hjem efter en lang dag i felten med røde mærker og det ene og det andet, ikke? Og det samme om håndledet. Så helt sikkert altså funktionaliteten og at det er behageligt. Altså jeg mærkede i hvert fald lidt på dem, og det gjorde jeg også i går på den, vi udløjede i går, og det er så virkelig lækker kvalitet. Det her. Det er ikke plastikrimme det her. Ja. Det kan man godt mærke, og syningerne på det. Og duften. Den tæller altså også. Det gør den altså. Der er også lidt noget feel-good factor. Ja, det er der. Helt bestemt. Det er jo styling af sit kamera. Ja, det er det. Det er også Det er noget af det eneste, man kan gøre ved at style sit kamera, ikke ud over en taske. Ja, det er det. Vi har også nogle andre små produkter. Vi har nogle knapper med udskiftningsknapper, som man kan få guld og sølv og røde og sorte knapper, og man kan få Leica-knapper, man kan få knapper med dødningehoveder på. man kan få det hele. Dem skal vi have fat i på et andet tidspunkt. Så må vi style et kamera. Vi må style et kamera. Hvor mange er I nu er vi snakket om produkter og så videre. I er relativt nystartet. Hvor mange er I egentlig i Cam In? Hvor stor er I? Nu her, der er vi i Cam In Danmark, der er vi to personer. To personer, og du er en af dem. Og jeg er den ene af dem. Og så min kompagnon, som I mødte i går, Mikkel. Mm-hmm. Og vi er simpelthen dem, der startede det her. Så er vi fire i Guangzhou, som består af founderen af Cam In. To designer, og så logistics eller sådan en drifts, administrerende driftsdirektør. Jonas, vi vil rigtig gerne se mere til dig og til jeres produkter, så det kan godt være, at vi kommer over forbi og kigger lidt nærmere. I skal være så hjertelig velkommen. Tusind tak skal du have. Selv tak. Vi tager en kort reklamepause, og så er vi tilbage igen om lidt. Backup er ikke for tøse, drenge. Med LiveDrive Backup kan du sikre alle computer i familien. Det tager kun 3 minutter at komme i gang med ubegrænset backup på 5 computere. LiveDrive Backup koster kun 31,25 om måneden. Med dansk support, 30 dages gratis prøveperiode og adgang til dine data fra mobile enheder, er der ikke noget at miste. Gå ind på livedrivebackup.dk og bestil din gratis prøveperiode. Og vi har fået en ny gæst. Det er Jørgen Berg Lund. Ja. Jan. VPDWA. Ja, det er et svært navn. Det er du simpelthen nødt til at forklare folk, tror jeg. Ja, men det hvad er det for noget, Jørgen? Tak for invitationen. Kom. Det er World Photographers Donation for World Aid. Aha. Grundideen, det er fotografer fra hele verden, blandt andet de kendte og ukendte, donerer billeder til formålet. Ja. Til mig, til projektet, ja. Og så forsøger jeg selv til fordel for læger uden grænser. Alt i alt, så hjælper vi jo mange. Dels er der virksomheder, der er individuelle personer, der kan få noget kunst på væggen. Ja. Jeg kalder fotoet kunst, det er der mange, der ikke gør. Ja. Jeg gør. Jeg læser en god historie ud af et godt billede. Ja. Og jeg forsøger så selv til virksomheder, fonde, institutioner osv. Ja. For at lave en gave til læger uden grænser. Nu er nødt til at spørge, nu kommer der en med et billede af en hund, der kommer en med et billede af en model på et podie, der kommer en med et billede af en bil. Hvilke typer billeder taler vi om? Jamen altså, det er jo en hvid range, eller en stort spekter, vi har af billeder, der kan gå ind. Ja. Og jeg har sådan set ikke de helt store krav. Det skal selvfølgelig være teknisk i orden, ikke? Men dokumentarisme, landskabsbilleder, portrætbilleder, dyr. Dem har jeg ikke så mange af, men der er nogle enkelte. Ja. Så det er altså et opråb til alle dyrefotograferne? Ja, ja, kommer nogle billeder. Ja, men der ønsker jeg, at der er mange flere, der nu gennem det her, blandt andet for interesse for eventuelt at komme ind og aflevere nogle af alle deres billeder, som de har liggende i skuffer og på harddisk og alt sådan noget, som de ikke bruger til en skid. Ja. Ikke altså, hun skulle sige skid. Det må du gerne. Det er live TV, så det må man godt. Ja, så må man gerne, men kun gå ind og sortere deres egne billeder, altså måske lige vælge, at man måske ønsker at overbringe eller donere et billede til et godt formål. Ja. Det koster ikke noget. Altså man får samtidig en udstillingsplatform for sine egne billeder. Ja. Frit og frit. Altså det eneste, det koster, det er, at man kontakter mig.
via hjemmesiden. Der er både e-mail og alt muligt. Jamen det får vi op på skærmen. Ja, det gør. Ja. Så, og det er super. Ja. Og der bliver lagt nyheder, der bliver sendt nyhedsbreve ud. Og ja. De seneste to nye fotografer, vi har fået med, det er jo nogle KVC, der er inden for foto. Det er Peter Eastway fra Storbritannien, en af de mest anerkendte selskabsfotografer. Morten Hilmer, den danske, har vi med også. Ja. Vi har Ulla Lohmann fra Tyskland, som er også en af de store adventurefotografer. Ja. Og vi har plads til mange flere. Ja. Siden jeg startede det i 2012, der har jeg skrevet omkring 25.000 e-mails til fotografer verden over. Det er en chat. Jeg har taget en del arbejde. Vi har omkring 10.000 hjemmesider. Ja. Fotografers hjemmesider, som jeg har brugt som udgangspunkt til at få fat i dem og sådan noget. Mm-hmm. Og mange af dem, de begynder at reflektere nu. Ja. Og efter jeg har skiftet udbyder i min internettjeneste, så er jeg begyndt at kunne se noget statistik, der ser fornuftigt ud. Og i øjeblikket lander vi på omkring 150.000 klik om ugen. Og hvis man så trækker lidt fra til alt det, der er forkert på sådan en hjemmeside, så lander vi nok på omkring små 100.000 om ugen. Ikke? Det er jo sådan noget. Virksomheder, kontakt mig. Ja. Så kan vi hjælpe hinanden. Ja. Jamen, vi har gjort, hvad vi kunne for at sende opfordringen videre, så, i hvert fald. Så mange som muligt kan komme til og, og bakke op om, om det her projekt. Ja. Super. Det var rigtig pænt af dig, Jørgen, at, at du er tid til at komme og tale med os. Tak for det. Så tusind tak for det. Selv tak. Yes. Skal vi have en kort... vi tager en kort pause. Ultra kort reklamepause. Det gør vi. Og så kommer vi tilbage med noget bagefter. Det gør vi i hvert fald. Backup er ikke for tøse, drenge. Med LiveDrive Backup kan du sikre alle computere i familien. Det tager kun 3 minutter at komme i gang med ubegrænset backup på 5 computere. LiveDrive Backup koster kun 31,25 om måneden. Med dansk support, 30 dages gratis prøveperiode og adgang til dine data fra mobile enheder, er der ikke noget at miste. Gå ind på livedrivebackup.dk og bestil din gratis prøveperiode. Det var alt for nu for denne gang, Jan. Det var den første dag på fotomessen. Vi skal stadigvæk lige være her et par timer endnu. Ja. Og så ellers er vi tilbage igen i morgen, lørdag den 26. oktober. Det er vi. Og er du inde på fotomessen, kommer du forbi, jamen, så kom ind og kig. Ja. Så kan det være, at vi har nogle præmier, nogle gaver. Det er nok ikke usandsynligt. Det er nok ikke helt usandsynligt. Nej. Og nogle nye spændende gæster fra messen her, som kan fortælle og nogle, om og nogle ret lækre. Der kommer vist nogle ret lækre produkter i morgen, har jeg hørt noget. Ja, det kan vi vist godt afsløre. De er ret, ret specielle. En ting det er, om man har råd til det, noget andet, det er, at man gerne vil have lov at kigge på det. Mm. Ikke? Så i morgen, det bliver måske nok mere kigge end handle. Det tror jeg, det gør. Ja. Kan I have det fantastisk dejligt alle sammen. Vi ses igen i morgen. Ha' en god aften. Foto-TV blev præsenteret i samarbejde med LiveDrive Backup. Enkel og sikker backup af dine data. Min CV Fotobog. Mit liv. cvfotobog.dk. Zoom. Magasinet for den seriøse fotograf. Gold Swan. Det er ikke klæder, der skaber folk. Folk skaber folk. Photoshop.dk. Webshop og butik. Til at tage og føle på.